Så er vi til en ret larmende koncert i Aarhus med en verdensstjerne, som næsten ingen kender. Og så var en verdensstjerne i Danmark her i weekenden. Han er den største på sit specielle, nogen vil sige lidt syrede område. En musikstjerne, man i hvert fald ikke kan beskylde for at lefle for den brede og traditionelle smag. Vi skal en tur til Aarhus og et propfyldt ridehus, hvor vi skal møde 800 udvalgte, der går fuldstændig i ekstase. Med sine 52 år ligner Goagil en mellemting mellem en indisk guru og en bedstefar, men han har tag i de unge. Goagil, han er, hvad der må siges at være et unikum inden for trance-musikken. Han er jo en af de første, der startede festerne i Indien i Goa, ikke? Hvor det hele stammer fra, kan man sige. En hippie fra USA, der i 60'erne slog sig ned i Indien. På strandene i Goa blev der spillet syret rockmusik, der op gennem årtier har udviklet sig til de techno-genre, der findes i dag. Goagil har været med hele vejen. Musikken er blevet religion, og han fylder dansestederne overalt i verden. We call the concept redefining the ancient tribal ritual for the 21st century. Dance is active meditation. When we dance, we go beyond thought, beyond mind, and beyond our own individuality, to become one in the divine ecstasy of union with the cosmic spirit. Goagils livsfilosofi blæst ud med undergrundens lyde. Den 52-årige ikon kastede 7 timer rundt med sine halvt så gamle disciple i ridehuset i Aarhus. Wherever I go, I try to give my everything and speak to the people through the music and give them an experience that they will remember. Natten er blevet til morgen. Den 52-årige kunstner kaldt frem til endnu et ekstra nummer foran de 800 mennesker. Næste optræden bliver på hjemmebane i San Francisco. Derefter drager verdensstjernen videre til Japan. Audiensen i Danmark er forbi.